Hej. Jeg skal fortælle lidt om den industrielle revolution, og den starter i ja, cirka omkring år 1800, men jeg starter lige lidt før med nogle industriproduktioner, der også har været før den industrielle revolution. Man har også produceret en masse ting før den industrielle revolution, og I kender selvfølgelig sådan en almindelig håndværk. Så forestil jer en smed, der står i en smedje og banker metal til redskaber. Men man har også haft nogle andre produktionsformer. Man har blandt andet haft det her, som hedder forlagsindustri. Og det betyder egentlig, at man forlægger produktionen, altså man lægger produktionen et andet sted hen. Og det er noget, der tager fart i England i 1600-1700-tallet, men til gengæld kun sker i det små i Danmark. Og det er noget, der hovedsageligt bliver brugt i tekstilproduktion. Så der har man altså en købmand eller tøjproducent, som lægger uld ud til folk hjemme hos dem selv. Og så sidder de og spinder garnet til, eller ulden til tråd, og de sidder og væver tråd til stof, som den væv, I ser herovre i den ene side. Så produktionen er altså sådan forlagt ud i en masse små private hjem, og det er typisk hele familien, eller i hvert fald kvinder og børn, der er involveret i den der produktion. Så det er sådan en type af produktionsform, man har haft før den industrielle revolution. En anden, det kalder man manufakturindustri, og manu, det betyder hånd. Og det er egentlig bare, at man samler en masse håndværkere i den samme produktionshal. Så den der smed, der før stod alene, han nu står i en stor produktionshal sammen med en masse andre smede, og de indgår i hver sin del af produktionsprocessen. Det skal det her billede nede i hjørnet illustrere. Det er nogle cigarproducenter. Så de sidder altså og ruller tobak til cigarer. Og der er jo ikke nogen maskiner, der indgår i nogle af de to produktionsformer, vi ser her. Men det er alligevel noget, hvor der er mange, der er involveret i samme produktionsproces. Så der er sådan en fabriksproduktion eller begyndende arbejdsdeling, hvor hver person kun laver en lille del af produktionen. Ja, og så kommer vi til den industrielle revolution. Og den begynder så småt i England, sådan omkring 1750, og starter også i Danmark omkring år 1800, men det sker noget langsommere i Danmark, end det gør i England. Og det øverste billede her, det er billedet af den første dampmaskine. Og det den kan, det er jo, at den kan lave energi og lave bevægelse med energi. Før det, der har man været afhængig af vindkraft eller vandkraft, så al produktion, altså f.eks. en vindmølle, den har kun kunne fungere, når der var vind, og en vandmølle har kun kunne ligge, hvor der har været åer. Og nu får man jo i princippet adgang til uendelig energi, så længe man kan grave kul op af jorden. Så kullet varmer vand i kedler, og dampen i de her kedler bliver så brugt til at drive en maskine. Og lidt senere så får man så også el og olie til at drive de her maskiner. Der er et billede der i midten af sådan en maskinel produktion, hvor det er drevet af en eller anden stor dampmaskine, som står centralt, og så leverer bevægelsen eller energien ud i alle de der tandhjul, op, der går op i loftet. Og de der drivbånd, der så går ned til den enkelte maskine. Det betyder en endnu større sådan arbejdsdeling i produktionen, både i den enkelte produktion, altså at hver person i sådan produktionen af et eller andet produkt kun laver en lille del af produktet, ikke? Hvis nu man forestiller sig, at man har været i gang med at producere redskaber, det kan være en hammer, jamen, så er der en, han står kun og laver skæftet, mens den anden står og laver noget med metallet, og en tredje sætter det sammen osv. osv. Men det betyder også en arbejdsstilling i samfundet generelt. Hvis I tænker på sådan en bondegård før industrialiseringen, jamen så har de selv produceret alt, hvad de skulle bruge stort set. De har nærmest ikke haft nogen ting, de ikke selv har lavet, fra mad og tøj osv., brændsel. Men nu sker der en arbejdsdeling i samfundet, hvor at bønderne producerer mad, og industriarbejderne producerer nogle andre produkter, og de så handler de her produkter med hinanden.
En anden del i den industrielle revolution, som sker samtidig, det er transport- og kommunikationsrevolution. Det starter egentlig med jernbane i England i 1840'erne, men vi er ret tidligt med i Danmark. Det er så i Sydslesvig nede ved Hamborg, så det ligger i Danmark i dag. Med jernbanerne er første gang, man sådan for alvor kan bevæge sig over land hurtigere end de her sådan cirka 5 km i timen, man kan gå, eller en oksekærre kan trække en kærre. Og den er jo nødvendig i sådan en industrialisering på grund af den der arbejdsdeling. Man er nødt til at kunne få transporteret det her kul frem til fabrikkerne, man er nødt til at kunne få transporteret fabrikkernes produkter ud og blive solgt. Samtidig med det her, så bruger man også de her dampmaskiner til at bygge dampskibe, så søtransport bliver mange, mange gange hurtigere. Dampskibe er virkelig en revolution i sejladshastighed i forhold til sejlskib, da sejlskibene har været meget afhængige af vindretning. Og man graver selvfølgelig nogle store kanaler til at lette transporten. Det mest berømte er nok Suezkanalen, så man kan sejle til Asien uden at skulle sejle hele vejen syd om Afrika. I 1850'erne der bliver telegrafen også opfundet, og man kan fint sammenligne det med internettet i dag. Den voldsomme revolution, det har været, at før telegrafen, der har al kommunikation skulle transporteres i brev, og har ikke kunne komme hurtigere frem end de der cirka 5 km i timen, så det har taget rigtig, rigtig lang tid at kommunikere med folk, der har været langt væk. Hvorimod med telegrafens udbredelse, så kan du kommunikere med folk umiddelbart. De modtager dit signal samtidig med, at du sender det. Og det har faktisk været noget, der har været brugt af menig mand. Ikke til daglig, men sådan i forbindelse med større begivenheder. Man har kunne gå ned til måske togstationen eller postkontoret og sende telegraf til familie på den anden side af verden, som måske emigrerede til USA eller andet sted i verden, hvis der, når der er sket noget vigtigt, fødsler, begravelser osv. Ja, det var noget om de forskellige elementer i den industrielle revolution. Tak.